Kan man ikke lide stikkontakt eller hvad? Nej, så kan du bare lave den ude i farven. Okay. Okay, det var det. Er det ikke for dig? Hej mor, tak skal du have. Det er noget helt specielt. Hvorfor er det det? Det er også fint. Der var et eller andet, der trækker ud her. Er der ikke noget til at lide til at lade op med? Når der er noget at falde ned for. Hvad? Ja. Så kan du lave rundt, når du kigger. Lave en nogle gange. Så kan du sætte dig i for. Og så kan du blive logo. Okay. Så skal du drikke. Okay. Og så er du færdig med, så kan du låse her, og så har du logo. Er det godt? Det er flot, faktisk. Jo, så skal den bare lades op, eller hvad? Ja. Okay, hvor mange gange kan den så lave sådan en suge? Det står på pakken. Skulle du lige have brugt sådan en lille suge? Det er luft. Du kan også have suge med. Nej, men det er jo også helt smart med grøntsager. Ja. Der kan være 35 ml. Nej, sådan. Okay. Nej, din telefon er i suka nu. Der står gik på smoothies, juices, shakes, dressing, mixed drinks og much more. Okay. Vil du åbne en gave? Er det 4 til at åbne en gave? Okay. Så har vi ventet med at åbne den her gave. Okay, aftale. Det er 4 til. Så